Cobblestone. Okay, det vil sige, at jeg kan sælge 64 for 2. Hej. Jeg ville ønske, at jeg ikke havde læst det. Så det må jeg læse. Hvad for noget? Hvad for et spil er det så nu? Hvad for et spil er det nu? Counter-Strike. Jeg har ikke Counter-Strike for helvede. Nej, heller ikke. Jeg har aldrig haft Counter-Strike. Jeg gider heller ikke Counter-Strike. Mikkel, hvordan fik du den hakke? Jeg har lavet den. Hvor? Hvor ser du, så gå herind, hakke noget træ, ikke? Så skal du lave en wooden pickaxe. Så skal du gå ind og hakke noget træ. Nå, okay. Godt, nu har du fattet det, ikke? Ja, det er bare... Tak. Hvor stor en... Oh, what the fuck? Ja, det er nice, ikke? Okay, jeg brugte hånden. Det er fedt, synes jeg. Hvad siger du, Puster? Jeg prøver! Du glemmer helt, at jeg ikke kunne stige endnu. LOL. Det gør jeg. Det der træ. Prøv at hakke det. Hvad for træ? Det er seriøst, mand. Hvad for Kæmpe, træ? du ikke engang dårligt lavet. Okay. Jeg har 30 dollars. Hvordan får man dollars? Selvfølgelig. Steam. Oh. Nej, Nej, det er ikke. Jeg er sgu da ikke online. Må jeg godt gå ud og slå mig selv ihjel? Iron, coal. Lock. Kul. Jeg har fundet en pige. Fint nok. Date him. Ej, tak. Jeg skal lige ud og tisse. Den er ved at logge ind nu, Puster.